Godt. Jeg vil prøve at lave en regression inde i GeoGebra, hvor at jeg har den her flødebolle-eksperiment. Jeg har gået op under vis, så har jeg taget det, der hedder regnearket. Så kommer regnearket til at være herovre til højre. Og så indtaster jeg simpelthen de der forskellige observationer, jeg har lavet mig. Mine data. Så markerer jeg de data, jeg gerne vil have lavet punkter ud af. Jeg højreklikker herinde og går ind under den menu, der hedder lav. Så er der noget, der hedder liste af punkter. Så jeg vil gerne have lavet listen af punkterne. Det vil sige, at nu kommer der en masse lister af de her punkter herovre. I kan se, punktet A svarer til 0,404 og så videre. Men udover det, så har den også lavet en liste af punkterne. Altså den har lavet dem alle sammen skrevet op i sådan en lang række. Det skal jeg bruge lige om lidt. Hvorfor kan jeg ikke se punkterne inde i mit koordinatsystem? Altså hvad er grunden til, at jeg ikke kan se dem inde i mit koordinatsystem? Det er selvfølgelig fordi min y-akse skal være 400 et eller andet, og lige nu der står min y-akse til at kun kan vise 6. Så jeg skal selvfølgelig have ændret lidt på mine akser her. Så jeg prøver lige at trække lidt på mine akser her. Y-aksen den skulle komme op omkring 400, for jeg kunne se dem alle sammen. Nu begynder det at give mening. Der er 400 der. Hvis jeg skal se alle punkterne, så skal jeg selvfølgelig have 21 den vej der. Det der, det modsvarer fuldstændig, hvad I ville kunne gøre på papir. Det der ville I også kunne have lavet på papir. Nu har jeg lavet det her, det tog ikke særlig lang tid. Så vil jeg gerne lægge en bedste rette linje ind. Det kunne jeg selvfølgelig godt gøre ved at gå op og prøve at se, om jeg kunne lægge en ret linje her. Men der findes faktisk en formel inde i det her program, og det gør der også i Excel, og det gør der også i WordMat. Der findes noget, der hedder regression. I Excel hedder det tendenslinje. Herinde, der har de valgt at kalde det her for fit-linje. Så jeg skriver hernede i mit inputfelt, der skriver jeg F-I-T-L-I-N, og så kan I se hernede, der kommer nogle forslag. Fit-linje, liste med punkter. Så jeg skriver fit-linje, og så skal jeg bruge en liste med punkter. Men deroppe, der står der netop en liste med punkter. Så jeg skriver, at det er liste 1. Så nu har jeg skrevet, lav fit en linje med de punkter, der ligger i liste 1. Tryk enter. Så gør den det der. Det den gør her, det er, at den lægger den bedste rette linje ind. Den linje, som passer bedst muligt på alle punkterne. Altså det er jo det, vi gjorde manuelt. Det er jo det, vi gjorde på papiret også. Den her, den har bare nogle kriterier for, hvad der er bedst. Og det kan vi måske komme tilbage til senere. Det tror jeg ikke, vi når. Og hvis vi får mig til næste år til B, dem der har valgt B, så kommer jeg helt sikkert ind på, hvad betyder bedst? Altså hvordan kvalificerer man egentlig bedst? Fordi det er jo sådan lidt et sjovt begreb. Men altså, her, den har valgt en linje, som passer bedst på alle punkterne. Og det jeg ser ud over det her, det er, at den har en regneforskrift heroppe. Så heroppe står regneforskriften. Så den har fundet A, og den har fundet B. Er du med på det? Jeg prøver lige at gøre det samme. Fuldstændig det samme, bare inde i... Ja, men det er den, der hedder fit-linje, jeg vil bruge. Godt. Nu kan jeg gøre fuldstændig det samme med bøgerne. Hvis jeg nu markerer den der liste med punkter, lav liste med punkter. Nu har jeg fået lavet liste med punkter, så vil jeg gerne have fit-linje. Og nu havde min liste med punkter, den hedder stadigvæk liste 1. Altså det var et nyt dokument, så derfor skulle jeg liste 1. Nu laver den fit-linje, og så har jeg problemstillingen med, at jeg ikke kan se noget på kurven der, fordi at det ligger sådan lidt skævt. Sådan er. Nu har jeg min liste med punkter, og jeg har lavet den der regression. De punkter, I har lavet på jeres koordinatsystem, de skulle meget gerne ligge på den måde der, hvor der ser ud som om de første par her, de ligger lidt over linjen. De næste, de kommer til at ligge lidt under. Så altså, hvis ikke jeres punkter så rimeligvis ser sådan der ud i forhold til jeres kurve, så tror jeg, I har lavet en aflæsningsfejl, så I sat dem forkert ind. Men altså sådan der skulle det rimeligvis komme til at se ud. Og det jeg også kan se, det er sådan en regneforskrift heroppe. Dem af jer, der er nået at lave en regneforskrift, skulle meget gerne have noget, der minder om det der, altså cirka 1,5 stykker, plus noget med 53. Vi kommer lige til noget med, hvordan vi skal fortolke de der data. Hvis ikke man har fået præcis det der, så er det ikke nødvendigvis, fordi man har lavet en fejl, så kan det jo være, fordi man har lagt den der linje anderledes. Hvis man nu har synes, at min linje den passer bedre på en anden måde, så får man selvfølgelig nogle andre tal. Det er ikke en fejl. Det er bare hvem synes bedst er bedst. Altså, hvordan skal den linje ligge bedst? Det kan godt være simpelthen fordi, at du har valgt at lægge en linje bedst på en anden måde. Så. Det var, hvordan man gjorde det inde i GeoGebra. Og jeg slukker